Yes, god mandag. Det er så mandag den 10. april nu. Sidste dag i påsken. Der er stadigvæk liv i min YouTube-kanal. Hvor se, men der sker ikke så meget sådan subscriber-message. Jeg har fået, jeg har fået 1000 subscriber på et år. Altså den 8. april sidste år havde jeg 14.598. Nu har jeg 15.000, og jeg har fået under 20 subscriber, under 9.000 på et år. Så det er altså ikke særlig mange, når jeg er snart 60 år gammel, så det vil så svare til, at jeg får de næste 3 år ved at få. Når jeg er 60 år gammel, så vil jeg have 3.000, så vil jeg på 18.000, når jeg fylder 60 år, så er jeg måske omkring de 20.000 subscriber og sådan. Så når jeg altså ikke op. Jeg når altså ikke at runde de 100.000 subscribere i min livstid, jo, så der bliver nødt til at ske noget. Jo. Så jeg tænkte mig at lave en video hver gang jeg rundede 100 mere subscribere og sådan noget, fordi det er jo så kun en gang over en måned eller sådan. Sidste video var 15.502, jeg lige rundede, men det var så ikke faldet igen. Det kan også gå den anden vej. Der er stadig kun en tredjedel af de der 100.000 visninger her om året. Det er kun en tredjedel af visninger af fra subscriber måske. Det er måske kun 30.000 visninger sådan. Så det er 65-70% af de visninger, det er så folk, der ikke har subscribe i min YouTube-kanal. Det siger jo lidt om en YouTube-kanal, når man har 15.000 subscriber eller 75.000. Ja. Så man må nok have nogle flere gennemsnitlige visninger, når man har 70.000 subscriber end 15.000. Så men det er ikke derfor, vi gør det, men nu er jeg jo YouTuber, så kan jeg lige så godt få nogle lave det ordentligt, jo. Få nogle flere subscriber. Så det er så den 10.4. Så der kan altså gå lang tid, inden jeg når op på 16.000 subscriber. Det kan altså først være en gang til efteråret eller sådan noget, hvis jeg nogensinde når det. Men det går da altså stille og roligt opad, men meget langsomt jo. Så det er altså ikke særlig meget at få 1.000 subscriber om året, så nu prøver jeg at lave de der 10.000 menneske videoer. Og det hjælper måske ikke min YouTube-kanal lige nu, men det gør måske, at der får lidt flere sådan visninger rundt omkring på udlandet. Så det er et tidspunkt, så kommer der en masse subscriber. Man kan altså få 10.000 vis nye subscriber om på en uge, hvis lige pludselig hvis ens YouTube-kanal bryder igennem på en eller anden måde. I udlandet, så kan man altså få 10.000 vis subscriber i løbet af 14 dage. Så det er så bare ikke sket for mig nu, men det kan man altså se lige pludselig, hvis der sker noget. Hvis jeg lige pludselig får mere end sådan 50-100 subscriber på en måned, lige pludselig får mange 100 subscriber i løbet af en uge, så kan man se, at der sker noget nyt, men det er ikke sket endnu. Så indtil videre er der ikke sket noget nyt. Så. Men nu bliver min økonomi bliver også bedre fra sommer, så flere penge og sådan noget. Men jeg kommer til at bruge de næste par år til at rydde op i min gæld. Jeg har tre gange 20.000 kroner, jeg skal betales tilbage og så. Og det er jo ikke penge, jeg går og bruger af, så der er jo stadig. De næste par år, så har jeg jo stadig 100 med renter. Jeg har jo stadig 100.000 kroner mindre, jeg kan bruge de næste 3 år. Indtil jeg er 60 år. Jeg skal betale det der lån af de der penge tilbage. Så det er jo så 100.000 kroner eller sådan. Altså indtil jeg fylder 60 år, har jeg 100.000 kroner mindre. Det er jo så 3.000 om måneden. Det er mange penge. Så